De prøver ind på borgen og tage alt fra os. Vi har snart intet tilbage mere, og nu tager de store bededag også. Mette Frederiksen, hun har omtalt det sådan her. Vi foreslår at afskaffe en helligdag. Og det bliver givetvis stor bededag. Du siger givetvis jo. Jeg troede, at det skulle være stor bededag, men hun lægger den jo ud til os. Jeg tænker på sådan noget som palmesøndag. Jeg har fundet familieadvokaten.dk nu. Der står, palmesøndag er ikke en helligdag efter lov om detailsalg. Hvad er det hun for noget? Hun siger helligdag, Mette Frederiksen. Nu er du en flueknæpper. Hun har sagt til os, at hendes definition det er det helligdag. Så må hun formulere sig ordentligt. Okay. Jeg gider ikke miste nogen, kan jeg mærke. Jeg gider ikke miste nogen som helst. Jeg tænker, vi på en eller anden måde skal samle danskernes udsnit. Hvilken helligdag vil I gerne miste ud af på Martins hold? Og ikke vil miste nogen overhovedet, vil man godt valentinsdag, palmesøndag. Hvad kan du finde på, og hvorfor skal vi strøge lige præcis den helligdag? Jeg kigger ned over indbakken. Her er der en. Lad os gå med pinsedag. Jeg har aldrig fattet, hvad det egentlig går ud på. Det kunne også være et krav, at man ligesom skal vide, hvorfor det er. Jeg ved ikke, hvad der foregår på pinsedag. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er fri, sådan var på arbejde. For helvede. Stryg Kristi flyvedag. Man skal alligevel arbejde om fredagen. Der går ud fra, at det er en torsdag så. Kristi flyvedag? Den lyder da også latter. Er det den her dag, han drager himmelfarten, ikke? Ude med grundlovsdag, da den ikke falder på en bestemt ugedag. Den er alligevel spild på en lørdag og søndag. Vores statsminister er desuden ligeglad med grundloven. 1. maj og grundlovsdag tæller hver især for en halv fridag i byggeriets overenskomst. Så en af dem må de gerne tage. Men det betyder så, at vi faktisk både skal tage 1. maj og grundlovsdag for at få en hel fridag. Så de to på listen. Fuck 1. maj og fuck grundloven. Ja. Altså grundlovsdagen. Kan vi sende nogle bud afsted? Når jeg sidder og kigger på det her, ikke? Så tænker jeg, at det er fandme svært at finde en helligdag, danskerne kan være enige om. Kan man ikke sige 1. maj og grundlovsdag, og så synes jeg også, den er genial, den der med palmesøndag. Den ligger alligevel på søndag. Jeg kan også godt lide bud om, der er en, der skriver her. Der er vinterferie, sommerferie og efterårsferie. Drop alle klathelligdage og kør en forårsferie i stedet. Ud med påske, pinse, bededag, Kristi flyvefart og så videre. Okay, vi går videre med det, så hvad lander vi på, Oliver? Så lander vi på at simpelthen retænke det hele og lave en forårsferie og sløjfe hele lortet. Okay. Minus en dag. Så lander vi på påskefinden, den der søndag, palmesøndag. Og så den sidste, det var at tage 1. maj og grundlovsdag, som er halve dage, og slå dem sammen til en. Og så beholder vi, der er ingen, der vil af med stor bededag, kan vi erfare. Nej, det skal vi ikke. Og nu har Mette Frederiksen spurgt danskerne, og vi har spurgt danskerne, og det er det, der er svaret. Velbekomme. Demokratiet, længe leve.